nogle stykker rundt. Noget træ i bunden. Okay. Ja. Det er ikke sådan, at man skal sige. Rigtigt. Vores statsminister, Anders Fogh, vil ikke give løn til en rigtig pædagog. Men SFU går ikke i små sko. Jo, det vil her kræve ører bedre børnehave pædagog, ikke? Så vi ikke vil fortæve. Er det svært at forstå, at det ikke kan gå, at pædagogerne vil få, når pengene er små? En dag, da jeg så fjernsyn, blev jeg mødt af noget. Det var en mærkelig mand, der sagde noget fjoget. Vi vil lave et indgreb og stoppe denne konflikt. Og jeg tænkte for mig selv. Mandens hjerne har jo gigt. Sig et, gør noget andet. Det gør man da. På et bordel. For jeg synes, da han sagde, at vi havde den danske model. Lad fagforeningerne selv. Klar hele mosten. Og hold dig dog for pokker til statsministerposten. Vores statsminister, Anders Fogh, vil ikke give løn til en rigtig pædagog. SFU gør ikke små sko. Det vi har krævet, at bedre børnehaver og pædagoger ikke snæver, så vi ikke velfærdtager. Hvad har FOA at skulle have sagt? Når Anders Fogh Rasmussen har magt. Når han fælder forhandlingernes træ. Og dræber systemets grundlag. Hvad siger du som udefrakommende person til dette fænomen? Fuck. Det er det, du siger. Nu står du her og lytter på, hvad vi har at sige. Og når vi har din interesse, så lad os da lige. Fortæl dig en historie om den danske model, hvor rige som fattige forhandler lønnen selv. Og det er uden indblanding fra et højere sted. Det synes vi, at I skal være glade ved. Lad sygeplejersker, pædagoger og alle klare det selv. Og ellers til den danske model, vi godt kan vinke farvel. 1, 2. Åh nej, den er ikke så god. Vores statsminister, Anders Fogh, vil ikke give løn til en rigtig pædagog. Men SFU går ikke små sko. Det vi her kræver, er bedre børnehaver. Pædagoger ikke slaver, så vi ikke vil fortæver. Det vi her kræver, at bedre børnehaver, pædagoger ikke slaver, så vi ikke vil fortæver.